AGF er i graven, og stenen er skubbet for. Tilbage er disciplene, de efterladte, der må kæmpe for at bevare håbet om en mirakuløs genopstandelse. Disciplene vil skæbne det at tro på trods af deres viden om, at SAS-liga-tilværelsen er omme, og at Viborg aldrig taber til AGF. Hvordan det går, det er lige meget for mig. AGF til min hold. Sådan er det bare. Vi er her uanset hvad. Uanset om vi bliver mestre, eller om vi rykker ned, eller hvad vi gør. Vi er her altid. De skal vide, vi er her. På banen har AGF'erne i foråret virket mere døde end levende. Men i dag var det som om, der fra start var mere symbiose mellem de stedige disciple og spillerne på banen. Aggressiv pres og en vigtig takling fra Thomas Tengstedt mod Lars Plejdrup. Men ellers som ventet Viborg farligst i begyndelsen, og den farlighed hang i høj grad sammen med Alex Nørlunds dødbolde. Her er det Steffen Højer, der er ved at få forlænget enten i mål eller ind foran. Et minut senere, ny Alex Nørlund dødbold. Og igen undlader AGF's forsvar foran målmandsdebutanten Morten Hylgaard, og dækker op. Morten generer Hylgaard, og Viborg foran 1-0, og det er nærmest et trospørgsmål, hvem der scorer her. Vi tror, at det er Alex Nørlund. Og hvad med disciplinens reaktion på endnu en trostest? Ja, hvis troen er tilstrækkeligt stærk, kan virkeligheden bare komme an. AGF med større offensivt mod end hidtil i foråret, og det begyndte efterhånden at ryste afslutninger af sig. Her er Peter Gravlund. Men mere Viborg, mere Alex Nørlund og mere rådvillighed i AGF's forsvar udløst af en dødbold. Igen Steffen Højer, der får plads helt inden under mål. En anden prøvelse for AGF-disciplinerne var et regulært fejlskud af dommer Emil Laursen, der undlod at give Martin Aarslund hans anden advarsel for denne stemning mod Frederik Krabbe. Noget, der nærmest har givet AGF's lidelser i foråret karakter af en straffeaktion for oven, er antallet af skader, der som giftpiler er regnet ned over spillerne. Senest skar målmand Steffen Rasmussen sig af ferien derhjemme, og dermed måtte den eneste AGF'er, der havde spillet samtlige minutter i sæsonen, altså afløse af Morten Hylgaard. Men det var i høj grad Saveren, der holdt liv i troen i første halvleg. Også AGF begyndte nu at få bid i forsøg. Peter Gravlund har ikke scoret siden forårspremieren, blandt andet fordi stolpen stod i vejen i farve på det af siden. Det gør den også i Viborg. Og nu til et spørgsmål ikke om tro, men om etik. Christoffer Poulsen falder uheldigt, bliver liggende, men AGF sætter et modangreb i gang. Jesper Sørensen til Lars Plejdrup, han overvejer at spille den videre, men måske er det en bedre idé, bare hukløs. Lars Plejdrup. Spark det her, men der var jo altså det med skadet Christoffer Poulsen. Spørgsmålet var, om Plejdrup handlede i god tro. Der ligger jo en tilbage, der er skadet på det tidspunkt. Når du observerer det? Nej, det gør jeg ikke. Altså, det må jeg indrømme. Jeg havde så også sparket ud, hvis jeg havde vidst, det havde, var alvorligt. Ikke? Men jeg ser eller hører det ikke noget. Altså. Og det må vi så tro på. Og så skal det med, at det rent faktisk ikke var alvorligt, selvom man baseret på disse billeder godt kunne have troet det. Mens Plejdorfs mål var et produkt af kraft og potens, var Viborgs svar nærmest fimset, men yderst elegant. Steffen Højer til Alex Nørlund. Han var forrygende i første halvleg, og her kulminerer det. Eksemplarisk teknik. Den tidligere AGF-spiller har nu lavet 3 mål i de seneste 2 hjemmekampe, og den her afslutning burde næsten til dårligt. Mens Hylgaard her nærmest blev ydmyg af Nørlund, viste han sig straks efter igen fra sin bedste side. Morten stikker afsted. Forsvarerne skøjter rundt, men Hylgaard bevarer fokus. Disciplinerne bevarer stolthed. Anden halvleg var langt fra så nedrivende som første. Viborg fik et væld af hjørnespark, men selv med Nørlunds sparketeknik var det her det farligste, de fik ud af dem. Og efter endnu en Nørlund-duel med Morten Hylgaard lidt senere, ja, så gik der rent faktisk 24 minutter før næste nævneværdige Viborg-forsøg. Heller ikke AGF skabte meget, men 20 minutter før tid begynder indskiftningen af Michael Lund her, og Mark Tulberg her og giver afkast. Peter Gravlund, men ingen forløsning for de troende. Kort efter foretog Peter Petersen sin tredje udskiftning, og
AGF var dermed på den, da Frederik Krabbe pludselig drættede om kul midt på banen med en fibersprængning i lægen. Han humpede fra den, men fik tid på at gå ind igen. Jamen kampen er ikke slut nu. Det er mere vil jeg ikke sige. Kampen er ikke slut nu. Lad os se på det. Ja, lad os det. Viborg har haft et par store muligheder for at lukke kampen, men her i næst sidste minut får AGF endelig flyttet mange folk med frem. Michael Lump kæmper for billedligt. Og så manden, der er sin træner, har fået besked på bare stille sig ind på midtbanen. Frederik Krabbe, han kunne endelig bare blive smerterne i sig. Endelig optur for AGF, endelig oprejsning, endelig forløsning, og disciplinerne så det sådan her. Det ser ud som om, du får krampe. Hvad er det, der sker? Ja, det ved jeg ikke. Den river i min muskler at hoppe op. Så bliver jeg nødt til at spille, fordi vi ikke har nogen udskifter. Så. Det var godt nok, du blev ved. Ja, ja. Ja, i hvert fald Frederik Krabbe genopstod. AGF vandrer stadig blandt de døde, men disciplinerne har pustet liv i deres hold. Og hvad angår den genopstandelse, så er det jo også påske næste år. Betød Hyberts sene scoring, at de stadig manglede et point for at være helt sikre på endnu en sæson i SAS-ligaen. Men det og yderligere to kom det mest oplagte sted af alle på besøg hos den historiske storebror AGF. Helt passende blev det Berisha, der satte tingene på plads og sørgede for den helt store oprykkerfest hos nedrykkerne. Sørensen. Det går slået det her. For en gang skyld lykkedes det frem af banen for OB. Nikolaj Stockholm, og så er han helt fri. Morten Fevang, og så OB foran 1-0. Og de tager hermed et stort skridt mod bronzemedaljerne på deres første angreb i anden halvleg. Går lader Søren Berg forbi Risholdt og Sheriff ind i feltet, og der kom Gesing så ned og bremsede ham. Borger. Og oplagt scoringsmulighed, og det ligner 1-0-målet, men det er til 2-0. Så vidt jeg kunne se, var det Nikolaj Stockholm, og nu er det afgjort, at OB sikrer sig deres bedste placering i 10 år.